Det sker ikke for mig. Ej, det er nok heller ikke noget. Jeg ville ønske, det var mig, der kunne sidde der og grine sammen med jer. Jeg mener, vil I stadigvæk være mine venner, når jeg... Kemoterapi. Hvad så med mit hår? Jeg kommer til at ligne en idiot. Mon Sofia, hun går fra mig. Hvad med vores forhold? Jeg mener, bliver hun mon hos mig? Hvad med vores fælles planer? Hvordan kommer fremtiden til at se ud? Bliver jeg en byrde for resten af familien? Ændrer folk deres syn på mig? Hvorfor skulle det her ske for mig?